faktisk travlt i dag. Jeg ved ikke, om du har tænkt dig om. Det er du selvfølgelig også. Ja. Men næseren. Hvis sådan bliver mere tryg ved det, så vil den jo få lov til at løbe rundt meget mere. Ja. Det er fandme af vejen, når hun kommer. Jamen, det er sjældent, de løber direkte ind i os, så det her kan jeg ikke huske, de gør, men når de kommer dem horn, så skal man altså fjerne sig, fordi Ja. Det kan jo godt gøre ondt. Også bare hvis de træder ind over tæerne, altså. Jamen, der har vi jo sikkerhedssko på. Ja. Det er mere det der, når de slår med hovedet. Ja. Altså trøjen på, og hun mærker ikke en shit. Nej. Du griner. Okay. Vi sender Tina ud på B2, og så ordner vi to bare det her sammen. Vi har rigeligt set. Hun er helt oppe over, jo. Det er lidt sådan en hundvand, der må I så. Ja, det er det. Ja. Hun snød mig jo i går. Nå. Da jeg havde lukket ind, så var hun nået gået ud igen. Ja. Nå, hun kan lige klemme sig hurtigt igen. Ja, så da jeg så skulle stå og vente på de andre, så kunne jeg høre, tumlede rundt. Mor stod bare og spiste. De var jo ligeglade. Ja. Men, Der er der mad. ja.